Jeg er på vej ind for at møde Danmarks underholdningsorkester, som jeg skal på tur med i efteråret, og det glæder mig rigtig meget til. Hej, Poul. Hej, Andreas. Hej, godt at se dig. Godt at se dig. Vi glæder os sindssygt meget til efteråret. Jeg virkelig glæder mig til det her. Det bliver stort. Det gør det. Skal vi ikke gå ind og hilse på orkester? Det bliver stort. Jeg glæder mig.